velkommen til den her video. I den her YouTube-video skal mig og min ven Magnus, vi skal lave blindsmagning. Ja, vi skal have bind for øjnene, og så har vi begge valgt 2 ting hver, som vi skal spise, og så kan man vælge en ting. Og så kan man enten få den gode ting eller den dårlige ting. Ja. Så ja. Så nu skal jeg stikke min hånd ned og ja. Okay. Den har du vand. Okay, det. Den har du vand. Så skal du åbne munden og hælde det i. Jeg tror lige, du skal... Ej, hvad er det? Ej. Nej, du må ikke kigge! Ja, jeg kigger ikke. Er det klamt? Nej, det synes jeg ikke. Okay. Jeg bare lige sådan. Hvad er det her? Hæld det i munden på dig selv. Nej, hallo. Ja, nej, jeg tager det op i her. Altså. Ej, hvad er det, bro? Bro, gør nu bare. Det er noget, der glider meget så hurtigt ind i munden. Kæften. Nej, det er kanel eller sådan noget. Nej, det er det ikke. Du må ikke dufte, Nick. Du snyder lige nu. Okay, hvad er det? Nej! Det er det, der var slikket, hva'? Men jeg fik jo den dårlige ting. Jeg tror ikke det der. Her, du var skynd dig. Det kom. Det er mel. Det er mel. Det er klamt det der. Giv mig vand nu. Oh my god. Så jeg har taget den her ting. Og jeg har taget den her ting. Så kom. Så nej, her du skal stikke din hånd. Gør det, okay? Okay, så har du fået den ting. Okay, så skal du det i hånden. Nej, du tager en bid af det. Du tager en bid af det, okay? En bid af det. Nej, bro, jeg vil holde det i hånden. Det gjorde du også. Så ved du, hvad det er. Det fik du også. Det var fordi, det var nede i en skål. Kom, tag en bid af det. Høj, lang bid. Du stikker den der op i munden på mig. Nej. Du tog en bid der. Hvorfor er den så klam? Han er inde og tage lige nu, og han sagde, at det ville være mega klamt. Så jeg er mega bange lige nu, for jeg brækker mig eller sådan noget. Det håber jeg ikke gør. Lad os krydse fingre. Fuck. Okay, vil du have højre eller venstre? Jeg vil gerne have den her. Den der. Okay. Tag den. Rød. Ej, det er på en ske, så er jeg bange. Nej, stop, bro. Mik, det er noget, der er lækkert. Som i et lækkert. Ej, det er yoghurt. Og det er dejligt. Og det smager godt. Og så kunne du have taget af. Og så kunne du have fået den her, Mikkel. Åh, En chokoladeknap. hvad var det? Syltetøj. Det smager godt. De begge ting var gode. Troede du, syltetøjen var dårlig, eller hvad? Nej. Det tror jeg. Okay, så jeg har valgt den her klamme ting. Og så har jeg valgt den her gode ting. Okay, ja. Se, så starter den. Højre eller venstre? Okay. Okay, så det er den her ting. Bare tag en bid af det. Kom. Kom nu. Du fik en god ting. Hvad var den gode? Første løg. Hvorfor? Det var din mors idé, altså. Okay, så nu skal jeg vælge en klam og dans. Den her det er den gode ting. Og det her det er den klamme ting. Så hvad for en vil du gerne have? Jeg vil gerne have den. Ej, fuck, jeg kom til at gøre noget. Okay, se, hvad for en vej vil du nu have? Hvad? Den. Nej, den. Okay, er du sikker? Ja, okay. Nej, Jo, det er du sikker. den. Nej, det kan du ikke sige nu. Jo, den. Nej, det kan du ikke. Jo. Den. Ja, okay. Giv mig den. Okay, er du klar? Ja. Åbne. Og kæft, og så. Tyk. Tyk. Ej, okay. Du smider det. Det er ost. Du sagde, det var en klam ting. Du har fået ristet løg. Au. Det her, det var den gode ting. Du har ristet løg. Giv mig den. Ej, ja. Du har ristet. Okay, så det her det er den gode ting. Og det her det er den dårlige ting. Hvor begynder? Nej, vent lige. Altså, oh my god, seriøst.
Ja, du må begynde nu. Så vælg den. Så bare, hvad for en side vil du have? Okay. Okay. Så tag en bid af det. Så bare... Nej, har du... Luk! Du kan stadig dufte det. Tag en bid. Var det den gode? Nej, det var dårligt. Var det ikke lemon, det der? Var den gode? Det var... Er det der ikke lemon? Men du skal. Du skreg derude, at du ikke ville have lemon, altså. Fucking prank. Ej. Okay, så nu vil jeg gerne sige mange gange tak, fordi I har set med på den her video. Husk at like og subscribe. Ja, husk at like og subscribe. Hvis vi skal lave flere videoer. Ja, vi ses i næste video. Hej hej. Hej hej.